Velkommen til Gamborg Opformering. Gamborg Opformering omfatter 4 ejendomme, hvis jorder ligger ned til Lillebælt på begge sider af den lille vestfynske landsby Gamborg. Bedriften har siden 1997 fuldt ud været ejet og drevet af Conny og Svend D. Møller. De repræsenterer 3. generation i familievirksomheden, som blev grundlagt, da Svends farfar i 1950 overtog Gamborg Vestergaard. Gamborg er blevet til ved sammenlægning af mange tilkøbte jordlodder og mindre landbrug, samt en del forpagtninger. I alt har vi ca. 650 hektar ager under plov, hvoraf ca. en tredjedel er forpagtet. Avlen består primært af græsfrø, korn og raps. I tidens løb er bygningerne på en række af de tilkøbte ejendomme solgt fra. Tilbage er der 4 ejendomme med avlsbygninger, som indgår i vores produktion af grise. I alt har vi mere end 1.800 søer, der sørger for en årsproduktion på ca. 11.000 sopholte, det vil sige hundgrise, som er beregnet til at avle smågrise, og ca. 35.000 smågrise, der sælges videre til andre landbrug. Udover en række faste aftagere rundt om i Danmark, har Gamborg også en stor og voksende eksport af grise til bl.a. Tyskland, Tjekkiet, Ungarn og Rusland. Inklusiv ejerne beskæftiger Gamborg Opformering i alt 20 medarbejdere, heraf 2 i marken. Vi ønsker den højeste standard, såvel når det gælder dyrevelfærd som smittebeskyttelse og sundhedskontrol. Derfor stiller vi høje krav til vores medarbejdere. Til gengæld lægger vi vægt på gode personaleforhold med henblik på at kunne tiltrække de dygtigste og mest ansvarsfulde folk. Vi kan da også glæde os over, at vores medarbejdere er både stabile og meget omhyggelige med at passe grisene efter alle kunstens regler. Og i øvrigt under iagttagelse af meget skrappe regler for adgang til besætningerne, hygiejne og pasning af dyrene i det hele taget. Alt sammen med det formål at sikre den højeste kvalitet i forhold til Gamborgs kunder og i sidste ende forbrugerne. Dette skilt står for høj kvalitet. SPF står for specifik patogenfri grise. Det vil sige grise, der er fri for en række sygdomsfremkaldende mikroorganismer. Det danske SPF-system blev etableret i 1971 og er et af verdens mest enestående produktions- og sundhedssystemer på grund af stramme regler for smittebeskyttelse, sundhedskontrol og transport af grise mellem besætningerne. Gamborg Opformering har været tilknyttet SPF siden 1986 og siden 1997 som rød opformeringsbesætning. Det vil sige, at vi er underlagt SPF-systemets højeste smittebeskyttelseskrav og den mest intensive sundhedskontrol, som udføres af dyrlæger fra Landbrug og Fødevare. Transport til andre SPF-besætninger foregår altid med SPF's lastbiler, der er specialbygget til at yde grisene optimal smittebeskyttelse. Og transporten foregår efter stramme regler for af- og pålæsningsrækkefølge, smittebeskyttelse, hygiejne og generelt dyrevelfærd. SPF-chaufførerne er veluddannede, erfarne og meget omhyggelige med at sikre, at alle regler overholdes. For eksempel er hygiejnen i SPF-bilen afgørende, og umiddelbart efter aflæsning af de sidste grise på SPF-bilen bliver den grundigt rengjort, vasket og desinficeret af chaufføren. Endvidere er Gamborg Opformering medlem af Dan-avl. Vores leveringsprogram omfatter LY sopholte, LY gylte samt HD og YD-orner samt smågrise. Gamborg Opformering er ikke mindst kendt og anerkendt for sine LY sopholte, der blandt andet er kendetegnet ved stærkere ben, højere kødprocent, større frugtbarhed og større daglig tilvækst. Og selvfølgelig er dyr fra Gamborg altid helt fri for PRRS og salmonella. Desuden har vi egen eksportstald, som er saneret for Lawsonia. Vores effektive EDB-styring og kontrol af besætningerne sikrer produkter i topkvalitet. Resultatet for dig er, at dine slutbrugere bliver mere tilfredse, og at du opnår en højere indtjening. Varentest, udført af Landwirtschaftskammer Nordrhein-Westfalen, dokumenterer således, at der er en Dan-avl-fordel på 8,30 € per slagtesvin
fra fødsel til slagtning. Kort sagt, du får et forspring, når du vælger smågrise eller sopholte fra Gamborg Opformering.